Húsavík på nordkysten af Island. Byen er verdens uofficielle hovedstad for hvalsafari, hjem for over 2.000 mennesker med hyggelige caféer med udsigt over havnen. Og i sommeren 2011 vært for kystkulturfestivalen Sail Húsavík, arrangeret af Nordens Hus i Reykjavik. Kystkulturfestivalen samlede politikere, eksperter, sømænd og mange andre med interesse for miljøspørgsmål. Det var begyndelsen på et omfattende og årelangt nordisk samarbejde for at dæmme op for truslen mod byerne ved de nordiske kyster og sikre en fælles kulturarv. 5 dage med debat, undervisning, madkultur, håndværk og underholdning.